Et stort god aften og velkommen til den ugenlige omgang Mettes her på TV-kanalen. Vi starter i et helt andet univers. Noget, som er lækkert, som er dejligt, som er noget, man bare nyder og engang imellem kunne forkæle sig selv med. Livsstil, det er at gøre ting, wellness-ting for sig selv, det er at gøre det rigtig godt i de få, måske fritimer, vi har til os selv. Vi skal møde en helt vidunderlig pige. Yndig pige. Regitze hedder hun. Velkommen til dig. Tak skal du have. Tak. Ingen tvivl om, du pynter jo på skærmen sådan en tv-aften her. Nej, Regitze. Grunden til, at du sidder her i dag, det er jo faktisk fordi, at du har valgt at lave et website, som jo sprudler af de lækreste ting. Men tag den selv derfra. Prøv at fortælle vores seere, hvad er det, du har gjort? Ja, jamen, jeg har startet et webmagasin og en slags inspirationsguide til kvinder, som har brug for selvforkælelse i hverdagen. Jeg synes, der var rigtig mange medier til mænd, der fokuserede på luksuslivsstil for mænd, men nu har jeg valgt at gøre det for kvinder. Vi beskæftiger os med spa og wellness og rejseliv, så der er rigtig meget lækkert at komme Alt det kvinder er vilde med. Alt det kvinder er vilde med, og som vi et eller andet sted bør tage mere til os og gøre mere ud af i hverdagen. Ja. Er vi blevet bedre? Det synes jeg bestemt, vi er. Altså danskerne har jo været ikke så gode til at tage det her med spa og wellness til sig, hvor de i udlandet, Tyskland og Frankrig er rigtig store på det her, altid har været det. Men i Danmark er vi kvinder begyndt at gøre lidt mere ud af det, og det er jo både en gevinst for os selv, men også i jobmæssige situationer, hvor vi slapper af. Det er godt for vores stressniveau, der falder. Det er rigtig godt at gøre noget godt for sig selv. Noget, der står dit hjerte nær, det er spa. Hvad er det, spa kan? Jamen, spa og wellness er der mange, der tror, det er det samme. Det er det egentlig ikke. Man adskiller de to lidt, og det er også de to dele, vi skriver om på webmagasinet. Spa kommer af det latinske sanus per aquam, som betyder helbredelse og sundhed gennem vand. Så det er noget med vand, hvor vand kan gå ind, og pooler og havvand og så videre kan gå ind og mindske stressniveauet og gøre dig sund og hel som menneske. Wellness, som vi også fokuserer på, er mere skønhedsbehandlinger, alt det lækre, vi kvinder godt kan lide, massager, alle sådan nogle ting, som gør livet lidt sjovt, vil jeg sige. Ja. Men denne her enorme platform, som det jo er at være på 3xW, er jo et kæmpe udbud af alt i denne verden. Hvad fik dig til at tænke, det er det her, jeg skal? Jamen det gjorde det, fordi jeg egentlig som sagt savnede et univers for kvinder. Et lidt seriøst journalistisk platform, vil jeg sige, til kvinder, som ikke var en blog, men som var et decideret webmagasin drevet af seriøse journalister. Det vil sige velskrevne artikler om et emne, som vi alle sammen godt kan lide. Vi tager selv ud og anmelder de her hoteller, prøver behandlingerne, så vi står 100% inden for vores produkt. Og har samlet noget, der hedder Wellnessguiden og Rejseguiden, så kvinderne kan gå ind og samle inspiration til deres næste behandling og deres næste rejse. Er der sådan et bestemt kvalitetsniveau i det, I godt vil have med i bladet? Eller i bladet? Jamen ja, i magasinet? Ja, det er der jo faktisk. Vores tagline er ligesom luksuslivsstil for kvinder, så det skal jo helst være lidt lækkert. Vi kan rigtig godt lide de 4-5 stjernede hoteller, for eksempel, som har lidt mere at byde på. Hvor får du mange gode overnatninger der? Ja, det har jeg i hvert fald. Jeg har prøvet nogle rigtig dejlige ting. Præcis. Jeg har prøvet nogle fantastiske ting. Men det handler jo om, at I skal kunne stå inden for det. Det gør det lige nøjagtigt. Det skal være det der ekstra, vi kan tilbyde kvinderne, ikke? Det synes jeg. Hvad er det som menneske, der fascinerer dig af hele det der kvindeunivers og skønhed og wellness og så videre? Jamen fordi at jeg ved, at når man passer godt på sig selv, så bliver man bare så meget bedre en udgave af sig selv. Det gælder som sagt både i jobmæssige situationer, privat. Når man er på, men man yder bedre, når man har det godt med sig selv. Men det er vigtigt også lige at pointere, at det ikke kun er det ydre, men vi også i høj grad arbejder med det indre, det vil sige indre velvære igennem coaching. Have det godt med sig selv, det er også lige så meget wellness for os. Når du sådan interviewer og taler med kvinder i forbindelse med webmagasinet, hvad er nogle af de ting, som du fornemmer, kvinder egentlig bruger mest tid på? Altså de har deres job, de fleste, men hvordan ligger prioritetsrækkefølgen? Jamen, danske kvinder er jo stadig relativt praktisk anlagt. Det er vigtigt for dem, at familien kører og jobbet kører. Og det er jo også to instanser, som tager enormt meget tid i hverdagen. Og når man så lige har et hul i kalenderen, jamen så prioriterer man typisk familien eller lige noget ekstra arbejde eller et eller andet. Så vi kan stadig blive langt bedre til at forkæle os selv og gøre noget godt for os selv og dem, vi holder af. Mens vi to sidder her og snakker sådan en hyggelig aften, så kører der lidt billeder på skærmen nu, hvor vi simpelthen viser seerne lidt af det, man får. Man kan jo så klikke sig ind og se resten. Det er jo det, man skal gøre. Kan du fortælle lidt om de billeder, vi ser her? Hvad er det, du har valgt, vi skal se? Jamen, vi har blandt andet nogle billeder fra magasinet, så seerne kan se, hvad det er, vi arbejder med, hvad de kan forvente af vores platform. Jeg har valgt at bringe nogle af de billeder fra hotellerne, jeg har besøgt,
Der er blandt andet Alta Meierhof, som er et 5-stjernet spa-hotel i Nordtyskland, lige ved Flensborg. Og det er meget populært blandt danskerne og har været det siden midt-90'erne, hvor det startede. En god julegave-idé, hva'? Helt vildt, ja, virkelig. Og det tager 3 timer fra København, og så er man dernede. Så det er super nemt, og det er rigtig, rigtig lækkert. Ja. Vi har også noget fra Ystad Saltsjöbad, som ligger en times kørsel fra København. Og det er også et paradis for wellness-elskere. Og det lyder selvfølgelig, når jeg sidder og taler om det, som om, at det kan man da altid lige få tid til, og det har man altid lige råd til. Men det handler om prioriteringen, vi gerne vil have kvinder til at indse. Ikke? Ja. Så ja. Er kvinder meget til de der adventure-oplevelser? Jeg tænker, det mærker du vel lidt i dit job her. Altså, er vi meget til sådan adventure? For nogle år siden, der skulle alle ud af river raft og sådan nogle ting, springe faldskærm. Og, lige nøjagtigt. Altså, har det billede vendt sig? Er vi et andet sted nu? Jeg vil sige, at eftersom kvinder de får altså bedre og bedre jobs, altså topjobs, og skal klare mange roller på én gang, så er det vigtigt for os at kunne slappe af og lade op i vores fritid. Og der er det netop, at vi er begyndt at tage spa- og wellness-segmentet rigtig meget til os. Så det er lidt mere rolige ting? Ja, vi finder roen, også indad vi vender blikket indad for at finde den ro, som vi i virkeligheden har brug for i en fortravlet verden og en fortravlet hverdag. Det har vi enormt meget brug for. De kvinder, jeg taler med i forbindelse med magasinet, de har brug for at trække stikket ud en gang imellem og være helt sig selv. Hvad gør du selv, når du skal gøre det? Når du trækker stikket og tænker, nu skal jeg slappe af, hvad er det så, du gør? Jamen altså, det allerbedste, man kan gøre, det er jo at tage på spaophold. Det er jo fantastisk. Der får man hele pakken. Så det gør og natur også. Ja, når jeg lige har tid, vil jeg sige, at det passer ind i kalenderen. Men ellers en rolig stund derhjemme for sig selv, tænde nogle lys, et karbad, bare slappe af og lade op. Det betyder rigtig meget. Så det rolige element, det fylder? Enormt meget, og jeg fornemmer, at vi har mere og mere brug for det i vores hverdag. Er det en hård verden, I slås med ude på World Wide Web i forhold til konkurrenter, i forhold til at være først med det nye og ikke sidst med noget? Og, altså, hvad er det for en marked, I er ude i der? Du skal jo hele tiden have impulser, ikke? Hele tiden, jo. Jeg har nogle rigtig dygtige piger tilknyttet, nogle journalister, som skriver for mig, som også har radaren ude, kan man sige. Men vi har jo med vilje valgt at fjerne os lidt fra blogsegmentet. Jeg har selv været blogger i 3 år, og det er jo en helt anden verden. Så vi har med vilje valgt at satse på det her webmagasin, som i mine øjne er lidt mere seriøs journalistik, og det er det, vi gerne vil ud med. Så det er vores platform, og så netværker vi selvfølgelig og kender rigtig mange inden for branchen. Snakker vi målgruppe, når vi snakker et... Ja, for os gør vi. Vi har en målgruppe som kvinder mellem 25 og 55 år. Ja. Det er typisk dem, som har råd til det, men også finder glæde i at gøre det. Og måske har overskudstiden. Ja, lige nøjagtigt. 20'er-segmentet, det kunne være dem, der er i gang med at få børn. Og selvom at kvinder jo egentlig føder senere. Det gør de jo, men jeg tror, at den her aldersgruppe, den passer rigtig godt på, hvad jeg kan fornemme også ud fra magasinet. Ikke? Nu er vi jo så landet i oktober måned, efterår, og inden vi ser os om jul og så videre. Ja. Kan du allerede nu afsløre, at der popper nogle rigtig lækre sådan julehits frem? Det gør der helt som, sikkert. Som kunne være den lækre spa-oplevelse eller noget andet. Jamen det gør der helt sikkert. Det er jo nu, det er spa- og wellness-tid. Det er nu typisk mange af os kravler ind i vores huler og har brug for at gøre noget godt for os selv. Vi går i hi. Ja, vi går simpelthen i hi. Og det kommer der rigtig meget fokus på de næste par måneder. Ja. Vi har nogle julepakker, vi kommer op med. Hvor kan man tage hen for at nyde ekstra godt af det og forkæle sig selv endnu mere i de kolde jule-vintermåneder. Det kan man glæde sig rigtig meget til. Der kommer nogle rigtig, rigtig spændende artikler på. Så hele tiden nyt? Hele tiden nyt. Hver uge opdaterer vi. Ja, men ind og kig hver uge. Ja. Er du sød lige at give os netadressen, Rigitte? Det kan du tro. Det er www.byrosenvinge.com. Lige præcis. Ja. 3 gange W. byrosenvinge.com. Ja, ind og kig på resten. Du fik lidt billeder her i mit program i aften. Det var, vi kunne nå. Så herfra der vil jeg sende dig afsted med de bedste ønsker om et godt initiativ, du har taget, synes jeg. Spændende sted for kvinder at være. Sikker på, at mænd også godt må kigge med, for mændene skal jo ind og finde de der gode julegaveidéer. Det er jo det. Lige præcis. Så tak fordi du kom, Rigitte. Det var en fornøjelse, og held og lykke med det. Tak skal du have.